Indtil to, du ved hvad der sker. Jeg står her. Michael Fynne, fucking byens badeste badass. River fucking hurtigt af dig, medmindre det går til gulv. Så bliver du choket ud som den lille bitch du er. BODYSLAM 22. august, NRGi Parken. Turn up! Turn up! Turn up for what? Turn it down, bitch!